Jeg sidder her på min terrasse efter en lang arbejdsdag med masser af politiske gøremål, og jeg er mildest talt rasende. Jeg har lige set klippet fra TV2-nyhederne om en syrisk migrant, som er kommet til landet for mere end et år siden, og nu er blevet familiesammenført med 17 ud af hans 20 børn, med en ud af hans 3 koner. Og han mener, at han lever lidt trangt, og danskerne har indtil videre ikke betalt noget for ham. Hvad er det for en måde at pisse på den danske befolkning på? Undskyld mig, men jeg bliver simpelthen rasende. Vi bliver nødt til at tage et opgør med den forfejlede asylpolitik, den forfejlede udlændingepolitik, som bliver ført i øjeblikket. Vi må tage fat om nældens rod. Udtræde af flygtningekonventionen, stoppe al asylbehandling i Danmark og stoppe al asyl i Danmark. Vi bliver nødt til at udvise enhver udlænding, som ikke kan forsørge sig selv, og hjemsende de migranter, der er her på midlertidigt ophold, når deres midlertidige opholdstilladelse udløber. Og så skal vi selvfølgelig udvise enhver, som dømmes for kriminalitet i Danmark. Vi skal ikke engang fylde vores fængsler op med dem. Det her indslag, det gjorde mig simpelthen så rasende og harm, og jeg ville ønske, at jeg ikke havde set det. Jeg kender udmærket til virkeligheden, men der var ikke nogen grund til at ødelægge min aften. Jeg håber, at I, som sidder med samme følelse, kan få opvejet det lidt, når I om 10 minutter ser TV2-nyheder igen. Der har de valgt at lave et profilportræt af Nye Borgerlige, og det glæder jeg mig rigtig meget til at se. Og jeg håber lidt, at det kan skabe lidt mere positiv stemning og lidt mere håb for vores fremtid, end klippet med den her syriske migrant. 22 TV2 i aften.